Når vi fælder til flis, anvender vi oftest en fældebunkelægger. Denne maskine kan fælde træerne, samtidig med, at den holder træerne oprejst. Med sin 10 meter lange kran kan maskinen løfte træerne ud i køresporet, hvor det efterlades til tørring. Vi anvender ligeledes bunkelæggeren til anden- og tredjegangstønding. Først når træet har en størrelse, hvor det kan anvendes til tømmer, fældes det med en processor. En processor fælder, afgrener og afkorter træerne i en arbejdsgang. Når træerne har nået sin optimale størrelse, aftriver man bevoksningen med en processor. Her kan det oftest betale sig at lægge toppe og ikke tømmeregnet træ til flis. Når træet er skåret til tømmer, samles stammerne sammen med en udkørselsmaskine, som ligger det i stakke ved fastbanet vej, hvorefter det opmåles og afhentes af lastbiler.